One shot, one kill, what's the deal? Oh! They got lead nips, they got lead nips! Stop nu, stop nu, stop nu, stop nu. Salve tilstand, salve tilstand, ren matas. Åh, den her silencer. Den her, det er sådan en Rambo gun. Den var bugget, den virkede ikke. Den er god med den her. Oh! Salve tilstand, ren matas, ren matas, there we go. Den her, den er lidt fræk, den er lidt lederlig. Ja tak. One shot, one kill, what's the deal? Det er som om jeg bliver varmet op, men han bliver bare voldtaget ham der. Han er i hvert fald ikke varmet op overhovedet. Når jeg kigger på min deagle, så siger jeg my precious, som om at jeg var Smeagol. Hold da kæft, jeg har aldrig været cremet så meget i ansigt før, men gør det. Okay, ja. Yeah. Stop, stop. Altså lad nu være med at prøve. Hvad så der? Hvad så der? Hvad så der? Hvad så der? Ja, jeg har rygproblemer, jeg carry det her. Ja, det går da lige i ryggen. Hello? Okay. Jeg er en AVP'er. Jeg kan min ABC'er. Du vil tabe mere. Kan du fatte det her? Okay, man. Jeg er flyvende, jeg er flyvende. Jeg har rappen, jeg har rimene, jeg har headshottet. Hvorfor står han bare kigget? Jeg havde oceaner af tid til at få ham der aflivet. Wow. Wow. De kalder mig Mette Mink, sådan som jeg aflever de her satanere herude. Åh, kig igen. Prøv at kigge igen. Oh shit. Jeg fik ikke et chok, for jeg er en mandemand. Okay, så jeg ved, de bare står sådan 27 stykker med ABP og bare sådan... Hvorfor står... Jeg har aldrig blevet penetreret så meget. Han står bare derude. Hygger den af, mand. Han boller mig i røven. Klipper hun midt i røven. Den her runde, ikke også? Vi har brug for noget seriøsitet. Det er som om, vi vandt de første par stykker, og nu er vi bare blevet bollet. Altså, de står bare... Fuldstændig plantet. Deres fødder er ved at gro til, mand. De står bare med AVP'er alle sammen. Så er det sindssygt ham der. Kæft, mand. Han må eddermem være slidt derinde bagved. Det sværger jeg, mand. Han står bare derinde bagved. Okay, kom forbi her. Åh! Fuck, nu kan jeg bare ikke mere. Så er det nu. Så er det nu. Okay, jeg kan tre bogstaver, og det er ikke ABC. Det er AVP. Tre bogstaver til jer. Tre bugter. Okay, lidt nøjere, at jeg lige bliver cremet som det første. Jeg føler mig kraftet med som en K-man her. Fuck, der er meget creme på mig. Det er for sindssygt. Lad os lige prøve at se, om vi kan spotte lidt her, uden at blive... jeg synes bare, jeg kunne bare lige se en skygge. Jeg sværger, jeg kunne bare lige se en skygge. Men det var det eneste, jeg havde brug for. Jeg skulle bare lige se skyggen af en spiller. Og så var den der. Nej. Ham skulle have haft ham der, nu går der mok. Nu går der mok. Der er mange flammer her. Jeg kan ikke se en skid, mand. Jeg kan ikke se en skid. Skulle man satse på, der er en her, bare trykke den af, som man siger, eller hvad? Shit, vi har en mate, der er død deroppe nu. Det ved jeg ikke helt, om vi skal reagere på. Vi har en Wallace, siger han. Og det betyder... Jeg ved faktisk, hvad det betyder. Jeg har på fornemmelsen, at de bare står og sigter her. Okay, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Hvad skal jeg gøre? Jeg tror, vi skal herop. Vi skal gøre et eller andet. Det slår til. Kan jeg gå op her? Det kan jeg ikke overhovedet. Jeg ved ikke engang, hvad fører det her til? Jeg ved jo ikke, hvad det er for en parkourbane. Vi skal bare videre. Vi skal derud af. Okay. Go. Vi bliver nødt til det reaps. Og han planter simpelthen. Imens jeg har valgt at tage en helt anden approach. Men jeg tror så godt. Jeg vidste! Der var det deroppe! But it's okay. Nu er vi back at it. We're back at it again. Jeg hopper lige på... Okay, jeg vil få svitset numsehorn af mig her. Vi har heldigvis en boy, som får en derovre. Hvis der kommer en derovre, så har jeg no chance med den her shorty. Men vi satser lidt på, at vi kan gøre et indhug her. Ja, du kunne faktisk godt gå hen og blive lidt frækt. Nej, der står lige der! Ham kan jeg altså ikke ramme herfra. Jeg løber bare. Jeg ved seriøst ikke, hvad jeg laver her. Jeg løber bare. Altså, jeg løber bare rundt. Jeg kender ikke engang det map her, men jeg tror, jeg er ved at være bagved dem. Skal jeg snige mig her? Hallo? Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Hvor er de? Burde jeg ikke være bagved dem nu? Hvad? Burde jeg ikke være bagved dem? Thank you very much, my guy. Thank you very much. Okay, så nu kalder han det ud over radioen. Han er bare sådan, kom i med shotgun. Han snyder. Så nu ved jeg bare, at de leder efter mig, eller hvad? Ved de leder efter mig? Mate, okay. Det var faktisk dope, det der. Jeg var faktisk... Hvad? Hvem? Hvad? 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 Ja. Hvad? Hvad? Hallo? Hvor? Hvor fanden var han? Var det meningen, jeg skulle kunne se ham? Jeg forstår ikke. Jeg bækker lige min mate op her. Vi er 2-2. Jeg har dog nærmest ikke noget HP tilbage. Jeg er meget slidt. Så... Det er lidt op ad bakke, det her.
Der ligger... Bomben, den ligger der. Skal jeg tage bomben? Åh! Okay. Jeg har rent faktisk bomben. Nej! Så med en knife! Nej, det var... Nej! Min mate knifede mig! De dumme! Dumme svin! Han gik full retard! Everybody knows you never go full retard. Er du dum? Are you dumb, stupid or dumb? Okay, så er det vores tur til at være... Hvad fanden... Okay, hvad er det... Så... Hallo? Så er det vores tur til at være CT. Vi må gøre vores ting her, okay? Gøre vores ting. De er over på et andet sted. De er et andet sted. Jeg ved ikke engang, hvad det her er for et bogstav, men de er over på et andet bogstav. Det er et andet sted, hvor man kan lave plantebaserede bombninger. Lad os komme efter dem. Here we go. De kan høre mig på miles afstand. Jeg kommer bare trampende i mine store militærstøvler her. Men ved du hvad? Ved du hvad? Vi lader op til et ordentligt deagle klaskeshow her. Kom så, kom så, kom så. Jeg tror faktisk, jeg er bag ved dem nu. Jeg er bag ved dem nu. Hvad mener, de kan høre mig, så bliver det her rigtig godt. Åh, jeg overvejede den. Jeg overvejede kniven, mand. Kæft, jeg overvejede den. Det var ærgerligt, han lige gik Michael Jackson på mig, altså moonwalket der. For satan, jeg overvejede den. Ej, nej, han var nok, han var heldig. Jeg var lige før, jeg satte KK'en køkkenkniven i ham. Det er KKK, og vi snakker ikke klanen, vi snakker KK'en køkkenkniv. Det er faktisk 4 K'er, alt afhængig af, at man tæller begge K'er i KK'en. Alright, sindssygt. Så god start på CT-siden her. Jeg troede lige, du var en flash. Jeg troede lige, du var grim i ansigtet, men du var slet ikke det derude på. Han slidt. Ja. Jeg har ham. Det kan godt være, at det var en kold mod en pistol, eller hvad fanden det lige var, men jeg fik ham stadigvæk. Det må tælle for et eller andet. Here we go. Der bliver flashet fra højre. Gør det til, at Jesus kommer ud her. Kigger. Peeker. Det er fandme i orden, det der. Drenge, bare i orden. Nate dem, mand. Flæk dem. Jeg har faktisk sådan en flash her. Jeg ved ikke, hvordan man skal kaste den. Jeg tror, det er faktisk nok, det der. Let's go. Vi har faktisk en mate, der kommer over bagved dem nu med pistol. Det er faktisk lyderligt nok, hvis de er her. Kæmpe chok, jo! Jeg har én mission, og one mission only, og det er bare at få lov til at plante den her i ansigtet af en eller anden uvidende idiot. Please, se, han ikke hørt mine steps. Det kan selvfølgelig også være, at de alle sammen bare er rushet over på et andet site. I så fald, så er det her rimelig pointless det her gang, ikke? Ej, det kommer altid nu. Jeg synes faktisk, jeg kunne høre en der. Eller var det mine egne steps? Hallo? Lige se, der er en her. Please. No, der er ikke nogen, og jeg har spildt tiden. De er jo på den anden. Wow, og de har plantet allerede. Okay, nu har vi røvtravlt. Jeg ved, om de kunne finde på bare at sidde og vente på, at jeg kommer. Altså sådan forvente, at jeg kommer bagfra her. Eller hvad? Jeg ved ikke, hvad fanden jeg gør her. Jeg rusher bare nu. Let's go. Jeg fyrer bare ind bagfra. Der er kun 2 terrorister tilbage. Jeg gætter på... Porters. Kæmpe clutch. Big dick clutch. Hvor den anden? Jeg kan høre ham. Han er ned. Good job, guys. Good job, man. Got him. Hvor er det lækkert, man. Alright, nu skal jeg lave en opvisning i, hvordan CS spilles. Okay? På palmemappet her laver jeg en regulær opvisning i, hvordan det skal spilles. Jeg kaster en flash her. Flasher ned. Går ud. Dækker. Og her er det. Her er spillet. Der går... For helvede i satan. Jeg har lige været lavet en opvisning. Lad mig nu gøre mine ting. De kommer lige her, ikke også? Og så har jeg dem. Så er det flækkefest. Kom bare du. Gør det, Johnny. What the fuck i satan. Ja, det var ikke meningen. Jeg tror, jeg bliver nødt til at gøre et eller andet her. Det er i orden. Kom bare. Here we go. Han er low HP. Spørgsmålet er, om vi skal tage den her fejret frem, fordi han er low HP. Nice, man. Jeg tænker bare, vi kører den samme taktik, altså. Det gik strålende her. Bum, flashen. Ned der. Vender mig. Okay, det der, det var eddermame med voldtægt af mit ansigt. Det har været lidt en slidt runde, vil jeg sige. Men der kommer jeg altså tilbage. Headshot, bomb carrier down. Det er som om her, der gør jeg virkelig min ting. Der sørger jeg ligesom for at råde bod på alle de fejl, jeg har lavet. Lynhurtigt er jeg så tilbage i gamet her. Sørg lige for, at der ikke sker noget her. Er de over på det andet site? Men bomben ligger altså lige her. Den ligger solbredder her, så jeg forstår ikke lige...
what the issue is. Kan jeg høre herfra, hvis bomben bliver samlet op? Hallo, hvad gør jeg? Okay. Okay, så det er en sniper. Connector. Og han er på connector. Men jeg, altså der er ikke connected til min brain, fordi jeg ved ikke, hvad connector er. Men jeg går ud fra det her også sted. Det er ikke verdens fedeste sted at stå egentlig, hvis han har en sniper. Fordi at en stor afstand der er, det kan jeg ikke lide. Så lad os bare lige smide røven op imod muren her. Prison style, hvor man beskytter numsehullet ude i bruseren. Og så bare lige se an. Han har 9 sekunder. Og let's go, boys. Den er fandme tæt, den her. Nu bliver det 11-11. Kæft, den er tæt, man. Fandme tæt. Nej, hvor er det tæt, man. Okay, så tager de den der. Så er det 12-1. Back at it. Tilbage i... Tilbage i taberpositionen her. De har altså forspringet igen. Så skal vi chase igen her. 12-1 til dem. Jeg føler, jeg bliver nødt til at lave et big dick play her. Altså, big dick energy play her. Jeg kan se her, der er ticket sales, og det er billetter til The Johnny Jesus Show. Det er det, man kan købe billetter til. Jeg skal være sikker på, den her den rammer. Jeg ved ikke helt, hvordan man gør. Det var så fint, den der. Sniger mig her. Det her, det lyder lidt. Ja, han står derude med sniper. Okay, helt sikkert. Vi lader lige begge to. Jeg purifier, helt sikkert. Det er faktisk en helt i orden granat, det der. Jeg prefired lidt. Jeg tror faktisk, jeg ramte ham. Jeg tror, jeg slidt. Nej. Jeg fik ham igennem. Headshottet. Hvor er det liderligt. Bumpen. Jeg sagde det jo. Big dick energy. Big dick place. Her er vi. Et par øjeblikke senere. Bumpen ned. Johnny to the G's med double killet. Ej. Hvor er det vigtigt. Hvor er det clutch. Vigtig runde, jeg lige tager her. Hvor er det lækkert. Vi får sandt, jeg omskåret. Altså, de fik omskåret deres ansigter. Okay, de ser ud som om, de prøver bare at pushe pladsen nu derude. Men altså, connectoren og anhængeren og alle de andre steder der, den prøver de her på nu. Men det er too little, too late, guys. Too little, too late. Vi har den. Johnny Jesus MVP her i clutch-runden. Altså, kan det blive mere liderligt? For satan, mand. Jeg kunne mærke det. Husk lige at købe billetter til Johnny Jesus-showet, fordi at der var den. Kæft, det er fedt, mand. Okay. Så godt, mand. Hvad gør vi så nu? Jeg tænker, vi kører fuld Big Dick Nate Show dernede igen. Jeg gør det samme. Altså, if it ain't broke, why fix it? Jeg gør akkurat det samme her. Fuld liderlighed. Jeg tror, den er fin nok, den der. What the fuck? Okay, det havde jeg ikke set skete der. Kæft. Okay, slap af, de kan komme. Hallo? Jeg tror lige, han er bugget ham der. Jeg tror, jeg skal genstarte spillet. Det er... altså, det er en modig strategi her fra Lilla. Det må jeg sige. Altså, det må vi bare give ham. Det er en modig strategi. Han bliver så alligevel plukket der af Mr. Miyagi. Så nu har vi problemet. Vi har en med en deagle i en situation, hvor han er 1-2. Og kæft, jeg blev godt nok taget med bukserne ned her. Med ham der bare kom løbende ud med det der bitte våben. Jeg troede slet ikke, de kunne komme så hurtigt herude. Nej, han har defuse. Hvad? Hvad? Nej! Så headshotet igennem, og ham der er da... har givet op på livet! Okay, helt sikkert! What the fuck? Det var sygt, det der. Okay, så nu ved jeg, at de kan komme... Hvis de har den rigtige spawn position i hvert fald, så kan de komme røvhurtigt ind på pladsen der. Det er for åbenlyst, han gør det igen, ikke også? Nu går der lidt poker i det, sådan lidt strategi i det. Der er sådan lidt mental games. Det er for åbenlyst, han gør det igen, ikke også? Han går ikke finde på at gøre det igen. Ved du hvad? Bare lige for en sikkerheds skyld, så han kunne finde på det. Åh, for helvede. Så er vi her. Nu er vi her. Jamen for helvede. Er I snart færdige? Nu, den her gang, der er vi her. Amen for satan. Så har vi vist også flashet den der. Right, så gør jeg det også. Så... Ej, der kom fandme en. Nej, hvor sindssygt. Nej, så gør han det. Gør han det fandme igen, mand. Hvor er jeg latterlig? Jamen, hvor er jeg til grin, mand. Det er godt, min... Åh, ja. Det bliver en tough en, den her. Nu er det 4 mod... 4 mod 1. Så gør han det igen.
Det er bare timing, der er anderledes den her gang. Men det var præcis det samme, der skete. Hvor er det pinligt. Hvis ham er, han holder alene her. Det vil simpelthen være det sygeste, hvis han gør det. Nate over bag kassen. Det er faktisk en god Nate, det der, tror jeg. Okay. Okay. Advarselsskud. Ah. Det er også en pres. Det er også en... Okay, slap af, mand. Et game. 13. Det er en presseomgang, det her. 13. Og nu er jeg faktisk der, hvor jeg kan sgu ikke gøre så meget. Altså, jeg kan rulle med Nova. Altså, køber I, eller hvad fanden? Det gør de. Jeg kan rulle med Nova. Det er det, jeg kan bidrage med til holdet her. Måske en explosive. Og det er sgu det. Jeg er low on cash, boys. Jeg skulle måske bare have taget en ego, faktisk. Right. Jeg ved ikke, om der kommer en den her gang. Hvis der gør, så løber han ind i en fire og en... Okay, nu har jeg selvfølgelig også afsløret, at jeg står med en shotgun. Det var måske lidt dumt. Men jeg prefired bare, hvis nogen der skulle stå nogen. Der kommer sgu nogen her igen. Kom så op i headshot-højde. Mindre han croucher. Hallo? Jeg er nervøs. Ej, jeg har en mate. Lilla, han sniger sig rundt bagved dem. Det er faktisk stort. Ej, der bliver han pillet. Han bliver pillet. Okay. Ja. Alright. Nej! Jeg er bange for, at vi er ved at have noget stødet her, altså for satan. Jeg ruller tung igen her. Men altså, vi har et hold, der ruller med scouts og pistols, og... Ah, men den er hård. Den er hård, jeg er bange for, at det er ved at være noget stødet, vi får her. Der står 14-13. Den er virkelig hård, den her. Jeg tror ikke, han falder for den der igen. Så, prøv bare lige, vi chiller her. Og se, om vi kan fange en med bukserne ned her. Seriøst. 78 skade. Han går bare ud og headshotter mig. Amen. Han går ud og headshotter mig med en AVP, mand. Jeg står foran ham. Jeg rammer ham med et shotgunskud. Så hans sigtekorn bliver sådan helt skudt altså i alle mulige retninger. Og så alligevel headshotter han mig med en AVP. Altså på point blank afstand. Det er fandme i orden, det der. Så er det 2-2. Så er det 1-2. Så er det 1-1. Okay. Vi får da spænding til det sidste her. Men igen, jeg har ingen penge. Jeg er helt broke. Jamen, hvor er det ulækkert, at jeg rammer ham med shotgun for 78. Og alligevel så, mens han bare vælter bagover efter et shotgun blast i hovedet, så rammer han mig headshot med en AVP. Hvor er det ulækkert. Fandme ulækkert. Har vi nogen idé om, hvor den sidste er? Han er fra Na'Vi, ham her, så han skulle gerne vinde. Var det ikke en AVP, der lå der? Han kunne have taget, eller hvad? Jo, var det, er det ikke en AVP, der ligger lige der? Eller er det også en... Åh, han er lige derhenne! Jo. Så hvad, nu bliver det max uafgjort, eller hvad? Ja, det kunne være den sidste runde. Jeg har 2400, altså hvad skal jeg gøre? Hvad skal jeg gøre udover absolut ingenting? Satans, det var en god kamp det her, man. Jeg håber, jeg liker videoen, fuld kanalen, alt det der good stuff. Kunne I godt tænke jer mere CS content? Så lad mig vide det. Åh, hvor er det hårdt. Hvor er det hårdt, at vi lige bliver boldet på den her. Men kæft, det var en god kamp alligevel. Rigtig lækker kamp. Altså, jeg føler bare for at gå all in. Altså, på den der... Der kommer headshotet. Jeg har 13 HP tilbage. Vi har en, der bare rusher der. Han får en flash eller en hoved. Vi har faktisk bomben. Han får os begge to. Jeg når at lave 39 på ham. Han er slidt. Vi har bomben derover, hvis vores hold lige fatter det. Vi har en mate, der kommer bag ved dem nu. Smukt! It ain't over till it's over. Han har en AVP. Ej, hvor er det lækkert. Hallo? Vi skal lige have nogle mates over, men vi har bomben, så... Den er vundet. Så er der anden gutter. Vi kan stadigvæk nå at hive en uafgjort hjem, det kan vi altså. Vi kan stadig nå at hive en vaskeægte uafgjort hjem. Hvor er det frækt. Okay, her har vi kampen. Han er presset fra flere sider her. Mit hold chiller bare, jeg kan lide det, fordi vi har den her. GG's, man. Hvor er det fedt. Okay. Så en uafgjort kan vi nå at rulle hjem med. Det bliver vel nu at gøre ved 15-15, ikke? Så det bliver pretty exciting. Nu skal du passe på her. Han er over dig. Han er bagved dig. Alright, tiden gik. Vi fik runden. Jeg har 4300. Han smider en AUG. Det er... Hvad skal ikke det godkendt? Eller hvad? Nå, okay. Hvad smed du der? Den tager jeg altså, den der. Hello? Masser af nades. Masser af det hele. Here we go.
Det er vigtigt bare at lukke ned for det herovre. De skal ikke have lov til at rush den her i hvert fald. Der bliver smoket den her gang. Au. Her kommer brandgranaten. Jeg lukker bare ned her. Fuldstændig. De skal ikke have lov til at komme igennem der. Det er 100. Og så tror jeg sgu bare, jeg laver den her. Ej, det kan, vi skal også passe på, at de ikke laver snigeren deroppe. Nej, de gør de ikke. De kommer på den anden side. De kommer herovre. Nej! Nej, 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 nej! Okay, okay. Helt sikkert. Okay, we are back in action. Hvad sker der herovre? Jeg kan slet ikke følge med her. Hvad sker der her? Er de herude? Let's go, man! Så vi hiver en uafgjort hjemme, efter vi er nede med 2. Det er fandme i orden. Det er fandme i orden. Flest bombebær dræb. Springvæggen. Johnny to the Jesus. Tusind tak, at vi har set den her video, boys and girls. Fornøjt. Ikke tager jeg af ranken. Det er en bug.